Fætter BR, altså mener du det? Skulle jeg have sagt Toys R Us, eller hvad? De er gået konkurs. Åh, ja. Kan du ikke tage masken af? Skal vi tage afsted, eller hvad? Ja, lad os gøre det. Så er vi ankommet efter 9 timers kørsel til vores første location, som er... Hvad hedder det? Geierle Bridge, eller Geierle Hingebrausen. Et eller andet stil, det er sådan en kæmpe stor hængebro, som vi kommer ud på. Og lige nu ser det ud til, at vi er de eneste, der er på vej derned. Vi skal lige gå cirka sådan, jeg tror det er 2 kilometer, så vi går derned. Ja. Men lige nu er der en rigtig flot solnedgang bagved. Solopgang. Sol. Så er vi ankommet til vores første location her på vores roadtrip, som er den her kæmpe, kæmpe hængebro. Man kan se bagved. Så nu er planen at tage dronen op og få lavet nogle rigtig fede cinematic clips herfra. Så det kommer I til at se her. Spændende, det her. Bum. Moment of truth. Ej. Ej. Det er sgu fedt. Det var bedre end det her end Jysland, vil jeg næsten sige. Det er sgu fedt. Gul er min yndlingsfarve. Jeg har gul hættetrøj med. Det er sgu da spot on. Klokken nu er 5:45, og vi er taget til slottet nu. Så nu må vi se, om det er så fedt i virkeligheden, som det er på billeder. Fordi det er ligesom grunden til, at vi ligesom har kørt de her mange, mange kilometer herned, så vi glæder os til at se det. Så stay tuned. Så kom vi endelig langt om længe frem til slottet, som I kan se her i baggrunden, Burg Els. Og jeg må sige, efter at se det med mine egne øjne, hold kæft, hvor det vildt. Det er helt seriøst en af de vildeste steder. Det kan klart anbefales, hvis man skal til Tyskland, og man er her i nærheden, så tag herhen og se det. Og som I kan se, så har vi det hele for os selv. Der er ingen mennesker, så som jeg også sagde ligesom Paris-videoen, det er simpelthen så fedt, når der ikke er nogen. Vi planlægger nok at lave endnu et roadtrip, måske til Norge, måske til, var det Portugal, eller hvad det hed? Ja, Azorerne. Et eller andet stil. Det var alt for den her tur her. Jeg håber, I kunne lide videoen. Der er fucking mange vipser, så vi ses.